da jeg for alvor fik øjnene op for, at designfeltet sådan rummede rigtig meget mere end produkter og grafisk design og sådan, det var, da jeg var studerende og var ude og lave et interview med en fra Dansk Flygtningehjælp, hvor vi blandt andet kom til at tale om Life Straw, det her sugerør, som renser drikkevand og som bare er en helt fantastisk opfindelse. Og det, som de rejste hos Dansk Flygtningehjælp, det var, jamen, det er ikke nødvendigvis kun en fantastisk opfindelse, eller det er det stadigvæk, men der er bare nogle komplikationer, fordi dels er der det her med, at det ikke er sikkert, at folk forbinder det med at drikke vandet, med de bliver syge, så de ved måske overhovedet ikke, at det er noget, de skal bruge, og hvorfor de skal bruge det. Og den anden ting er, at der er nogle filtre, som skal skiftes i det her Life Straw, og er det overhovedet noget, folk ved, og hvordan husker de det, og hvem har egentlig filtrene, hvordan bliver de opbevaret, og hvordan sørger man for, at de løbende bliver skiftet. Og lige der gik det jo op for mig, jamen det er jo slet ikke nok at have en rigtig god idé og designe et godt produkt. Man er simpelthen nødt til at forstå hele den her verden omkring produktet, den normale adfærd folk har, de systemer der er omkring det, den logistik der skal sådan til at understøtte det, og forstå sådan hele forløbet omkring produktet. Så i det designfelt, som jeg arbejder med, som så er inden for service design og brugerinddragelse og designantropologi, og det har sådan forskellige mange navne inden for det her, hele det her udvidede designbegreb, der bruger vi jo sådan de her designprocesser og kreativ sådan problemløsning, kreativ problemløsningsprocesser til at arbejde med. Og det er sådan ligesom udgangspunktet for den måde, sådan jeg går til designprojekter på. Jeg blev kontaktet af Roskilde Kommune, fordi at de havde en udfordring med et stort antal arbejdsulykker i hjemmeplejen. Og fordi at Roskilde Kommune heldigvis sådan er rigtig visionær og gerne sådan vil tænke nyt, så havde de på det tidspunkt sådan en leder af Hjælpemiddelcenteret, som var meget optaget af, jamen hvad nu, hvis vi sådan, i stedet for at betragte det, som vi traditionelt gør, hvis vi så prøver at se, jamen, hvordan er det egentlig overhovedet vores borgere, de oplever det at modtage hjemmepleje, og at vi som hjemmepleje kommer i deres hjem, hvordan opleves det overhovedet? Og måske skulle vi sådan starte fra den ende med at prøve at se på de her arbejdsulykker. Så efter at have været ude og interviewe forskellige repræsentanter her fra de her forskellige sådan interessenter og have hænderne nede i hverdagen med borgerne og med hjemmeplejen, så lavede vi sådan en kortlægning, som ligger her, hvor vi sådan prøver at se, jamen, forløbet her, og nu er vi jo over i sådan lidt service design tænkning, hvor vi tænker, jamen, brugerens rejse sådan fra A til Z, hvordan ser den egentlig ud? Og her, der er det sådan ikke på en konkret bruger, der er det sådan på lidt mere overordnet plan for at sige, jamen, en borger, hvordan kunne et forløb med hjemmeplejen sådan se ud? Og der er et eller andet med noget heroppe, der har vi så skitseret de situationer, man sådan typisk vil komme igennem. Og hernede, der har vi så opsamlet simpelthen idéer fra alle de her interviews, fra borgere, fra personale, fra ledere i hjemmeplejen, fra de forskellige områder, som jo, altså det er jo tit der også, at guldet ligger, fordi folk, de har tit rigtig, rigtig mange sådan gode idéer til, hvordan de kan gøre det bedre. Og så er det sådan ligesom med at få det sat ind i en kontekst, og få det videreudviklet, og få det systematiseret, og forhåbentlig få sådan udviklet noget konkret på det. Og det, der sådan blev besluttet, inden vi så havde den her første store co-design-workshop, som vi så havde med rigtig, rigtig mange medarbejdere i hjemmeplejen, sådan repræsentanter for alle områderne, og forskellige typer af personale, og lederne, og hjælpemiddelafsnittet. Det, der sådan ligesom blev besluttet, det var, at det, vi skulle arbejde med, det var det første møde i hjemmet, fordi det er sådan ligesom der, man får startet hele den indledende dialog, og det her, man kan starte et godt samarbejde, og det her, der kan være udfordringer, der skal hentes op, eller indhentes senere, hvis man har været uheldig at have en rigtig dårlig start på det her samarbejde. Så det er bare vigtigt, at den her dialog, den bliver etableret godt fra starten af. Det andet, der er jo sådan en kæmpestor udfordring for mange, det er det her, når der skal indføres et nyt hjælpemiddel i hjemmet. Fordi at for personalet, så er det jo sådan noget, jamen det er jo nødvendigt for, at vi kan yde den her hjælp, som borgeren har brug for, uden at vi får arbejdsskader, og uden at borgeren bliver udsat for nogen fare. Og for borgerne og deres pårørende, der er det jo en helt anden situation, fordi man har jo det her hjem, som man
bor i og lever i, og måske har boet i rigtig mange år, og har indrettet på en måde, som man har gået og gjort gennem mange år, og er utrolig glad for. Og så lige pludselig, så skal man til at have noget ind i det hjem, der får det til at minde. Måske lidt mere om et hospital. Der kommer nogle hjælpemidler ind, en plejeseng, eller noget bækkenstol, eller hvad det kan være, som lige pludselig får sådan, ændrer sådan hele oplevelsen af hjemmet. Så dels er der det der med, at man skal vende sig til, at ens hjem lige pludselig fungerer som arbejdsplads for nogle andre, som er en stor sådan udfordring i sig selv. Og så er der også det der med, jamen, for at der så er plads til nogle af de her ting, så kan der være sådan udfordringer omkring, jamen, vi er faktisk nødt til at skille dig af med nogle ting, for at vi kan være her og arbejde. Du er nødt til at komme af med dit gulvtæppe. Vi er nødt til at kan man sige, faktisk flytte helt om på dit hjem, uden det egentlig er noget, du har gået og drømt om. Men nu står du i en situation, hvor du er så afhængig af hjælp fra andre, så det faktisk er altafgørende. Så det er sådan ret følsomt område, og det er faktisk også det, som vi sådan er endt med at designe så en løsning til igennem hele den her proces. I starten der var tanken, at det her det skal med det samme være noget, der er digitalt, og det er på iPad'en, og vi kan sidde sammen og rykke rundt, fordi det vil jo være fuldstændig oplagt i den tidsalder, vi lever i, at det skulle være digitalt. Og det, som personalet så også fandt ud af, at vi talte om, det var, jamen, for den her gruppe blandt andet af demente borgere og sådan noget, der fungerer det bare ikke, som det er nu. Der fungerer det bedre det her med, at man har nogle sådan fysiske ting, man kan rykke rundt på, og det er sådan, at det skaber i det hele taget sådan en anden form for dialog, lidt ligesom et brætspil gør. Altså der sker sådan et eller andet i det rum, som ikke sker, når man sidder og prøver at gøre det på en iPad. Undervejs i testen, så havde vi en workshop med nogle pårørende og noget personale, og der havde vi en pårørende med, som var bygningskonstruktør, og han sagde, jamen prøv at høre, I er simpelthen nødt til at have nogle eksempler, for ellers så forstår man ikke det her. Der skal være nogle eksempler på, hvordan den her indretning kunne se ud, hvordan andre har gjort det. Og så fik vi simpelthen ham til at lave indretningseksempel på et værelse på 12 og på 13,5 kvadratmeter, og her noget, hvor det så kunne være en stue, så vidt jeg husker, eller bare et meget stort soveværelse, hvor det var så 24 kvadratmeter. Og så har vi ligesom taget det ind som input. Og her, som den ser ud nu, der er det sådan noget med, at vi har også ændret fra til at have sådan lidt mindre opdeling. Og at vi har fået farver på. Vi har fået, i stedet for at det bare er en seng som en firkant nu, så er det blevet en seng, hvor man kan se, det er en seng, en lænestol, man kan se, det er en lænestol. Fordi det var også nogle af de input, vi fik undervejs det her, og det er simpelthen bare for kedeligt, og det er faktisk også for svært at se sådan og forestille sig, hvordan det er, hvis vi bare har geometriske former og ikke sådan nogle tegninger, så det ligner, hvad det virkelig er. Og så er det simpelthen meningen, at man klikker møblerne ud, som I kan se her, så de er udstanset, og så tager man simpelthen. Det her det er så en seng, hvis man kan sige, jamen der er en pårørende, som sover i soveværelset også, som har en seng, så der behøves ikke være nogen arbejdsafstand. Og så kan man ligesom klikke den ud her og lægge den op på papiret. Og så har vi så også lavet noget papir, så at man kan tegne ekstra møbler, hvis der er noget, der, sådan, der ikke er. Men man kan sige, at vi har været igennem sådan en proces allerede, hvor vi har bedt om input løbende på, hov, der mangler en reol eller et garderobeskab eller, sådan, eller et fjernsyn. Hov, der skal både være et gammeldags fjernsyn og en flad skærm. Så vi har allerede løbende i testprocessen her fået udviklet en del. Men her i og med, at man så, her der kommer den her seng, hvor der så, det er en plejeseng, for der skal være noget arbejdsmiljø eller noget lovmæssigt bestemt arbejdsafstand rundt om. Så er det sådan rimelig tydeligt at se, når man har sat den ind, og når man har sat døre og vinduer ind, at det kræver faktisk rigtig, rigtig meget plads. Og det er jo det, som en fra hjemmeplejen sagde, da hun havde været ude at teste det. Det var en helt ny form for samtale, fordi at lige pludselig, så efter at den her pårørende havde fået den her model, så sagde hun, jamen, så var det bare som om, at problemet løste sig selv, fordi at så flyttede hun faktisk bare selv rundt, fordi det kunne hun da egentlig godt se. Og på den måde så har de oplevet sådan at have en helt anden type dialog end normalt, den her indretning, fordi det som klassisk kan have været noget, der kan have skabt rigtig mange konflikter. Og det, der så også er interessant for at komme tilbage til min indledende historie sådan om
om Life Straw. Det er, nu har vi så noget, som vi kan se, der kan løse nogle problemer, der kan skabe en god dialog, der kan sådan potentielt flytte nogle ting og være sådan et rigtig positivt redskab. Men så kommer vi jo også ind og skal tænke i sådan implementering i en hverdag i hjemmeplejen. Så er vi jo også ude i noget her, sådan, jamen, hvem er det, der er ansvarlig for det her? Hvordan ved nyt personale, at det eksisterer? Hvordan bruger man det? Hvornår bruger man det? Er det sådan nogle faste medarbejdere, der skal have den rolle? Eller er det nogle medarbejdere, der får en særlig uddannelse? Er det forflytningsvejlederne, der altid skal gøre det? Eller kan det være sådan den faste hjælper? Så alle de her ting er jo vildt interessante. Hvem sørger for at få bestilt, hvis nu at det er på papir, som det er her, nye fra trykkeriet? Hvem sørger for også, at der er, som ham, vores gode pårørende, der lavede de her tegninger, han sagde, I skal altså have en pakke, hvor der også er lasermålebånd i. Fordi at det der med, at de skal ind under sengen og sådan noget, det er mega bøvlet. Så nu har vi fået lavet en pakke, hvor der også er lasermålebånd i. Så alt det her med sådan, hvad kan man sige, hele sådan den her verden omkring produktet, hvordan man får den til at spille sammen, til at støtte op om produktet. Og det synes jeg jo er super interessant, og det er jo vanvittigt komplekst, fordi man kan have verdens bedste idé, og så kan den falde til jorden, hvis man ikke har sikret, at der er den rette sådan service omkring det, og systemet understøtter det, og arbejdsgangen er tilrettelagt efter det.